Flere fynske kvinder skal ifølge Region Syddanmarks fødeplan fremover føde ambulant, og derfor bliver der nu nedlagt sengepladser på barselsafdelingen på OUH i Odense. Ifølge TV2 Fyn bliver 8 af barselsafdelingens 41 senge nedlagt, samtidig med at der bliver nedlagt, hvad der svarer til syv fuldtidsstillinger på afdelingen. I dag føder omkring 39 procent af de fødende kvinder på OUH ambulant. Det vil sige, at de tager hjem fra sygehuset få timer efter fødslen, uden at blive indlagt på barselsafdelingen. Men regionens mål er, at 50 procent skal føde ambulant, og derfor vil der fremover blive brug for færre sengepladser, forklarer ledende overlæge på Gynækologisk Obstetrisk Afdeling D på OUH, Bjarne Rønte Christensen. Hvis der ikke er en lægefaglig grund til at være indlagt, så har den barslende det bedre hjemme end på sygehuset, siger han til TV2 Fyn. Men understreger dog, at ingen vil blive sendt hjem mod deres vilje. Velkommen til Sydfyns Puls, Diabloplay.dk.